Anders, det bliver 0-0 i dag mod rækkens tophold fra Vejle, som assisterende træner, eller som indtrædende træner i dag. Hvordan oplever du kampen? Nej, det var en hektisk kamp, ikke? Og jeg synes, nu er Rasmus desværre blevet syg, ikke? Så det meste arbejdet var jo sådan set lavet med oplæg til kampen og sådan ting. Det kører vi allerede torsdag og lørdag, ikke? Så jeg synes, de aftaler, som de havde lavet, de blev overholdt rigtig fint i første halvleg. Og det var en fin første halvleg, hvor det bølgede frem og tilbage, og en god fodboldkamp, synes jeg egentlig, som hvor begge hold havde nogle chancer i første halvleg. Anden halvleg blev meget hektisk, og det er ligesom i sidste weekend måske også for hektisk for os i perioder, hvor vi ikke rigtig får holdt fast i vores spillere, ikke får gjort tingene færdige og lave nogle lidt for mange uprovokerede fejl, men stor ros til holdet for, at vi har den attitude, vi har hele vejen igennem, der blev virkelig stået op for hinanden, og det vil man jo gerne altid have som træner, at spillerne de er klar og løfter i flok, og det synes jeg, vi gjorde. Så der var en fed attitude og en god indstilling til tingene, og vi lykkedes også med mange af de ting, som vi som sagt gerne vil. Mangler lige at få lavet det skide mål her, ikke? Og så har vi så også lidt marginaler med os i anden halvleg, et tvivlsomt mål, som Vejle får, som bliver annulleret for skub i ryggen, og det skal jeg se igen, ikke? Og så er der alt omkring det straffespark, det synes jeg var meget kaotisk. Jeg kunne ikke rigtig finde hovedet af i det, så det skal jeg lige nuppe på igen. Men gudskelov, så stod skrampen jo ikke. Og så er vi selvfølgelig ærgerlige over, at vi mister en friløber på en dommer, som dømmer et frispark, som der er der, men han skal lade fordelen køre. Vi får en kæmpe chance på det, ikke? Men alt i alt, så er vi glade for pointet, og vi følte ikke, vi fik helt, hvad vi skulle have i sidste weekend. Nu fik vi et point mod topholdet i dag, og spillet til 0, det er også rigtig vigtigt for os. Så må vi få gang i målscoring mod Brabrand næste weekend. Ja, hvad er det, der lykkes i dag i forhold til kampen i Vendsyssel? Nej, men jeg synes jo, et eller andet sted, så er det jo nogle gange også marginaler, ikke? At skram tager selvfølgelig straf, ikke? Og sådan nogle ting, ikke? Men jeg synes bare, at vi stod godt dernede generelt, og vi kom under et tryk, men vi kom ikke under det samme tryk, som vi gjorde i Vendsyssel i dag, fordi vi trods alt på grund af banen også skulle holde lidt i bolden en gang mellem her, ikke? Og det kunne vi ikke gøre i Vendsyssel, og det er vigtigt for vores hold, og den måde, vi gerne vil gøre tingene på, at vi kan holde lidt i bolden, og det kunne vi bedre i dag. Og så synes jeg også, der var gode præstationer rundt omkring. Jeg synes især, at Halse og Valon centralt, de lavede et kæmpe stykke arbejde den dag, og det var rigtig fint. Og hvad betyder det for holdet at få et trods alt rimelig godt resultat 0-0 mod rækkens ubestridte tophold? Ej, det betyder alt. Altså, det betyder bare, at nu er vi kommet på tavlen her, ikke? Og nu kan vi gå ind til næste kamp med endnu mere tro på tingene. Det har været en hård ende at skulle æde her, at skulle have tabt de to første kampe. Og især også, fordi vi følte, vi spillede til lidt mere over i Vendsyssel, så det betyder rigtig, rigtig meget for os, at vi kan arbejde videre på det. Og så igen det her med det her 0 her, det betyder bare noget. Altså, det giver noget selvtid til holdet, at vi kan det, og som sagt mod tophold, så det er rigtig fint.